Hej. Kalenderen siger januar. Januar er normalt forbundet med vinterfiskeri og rigtig koldt vand. Sådan et år som i år, hvor vi har en grøn vinter, der kan altså ikke betale sig at kæmpe så meget rundt inde i fjorde og vige for at finde noget færdsk vand. Selvfølgelig kan man fange fisk derinde, men tager man ud på en revlekyst ligesom her, hvor du har masser af små badekar og små muslingerev, der finder man rigtig tit og ofte mange fisk ud. Havørnen, den kigger ikke på kalenderen, den følger vejret, og det skal du måske også prøve. Så når du kan se det i sådan en grøn og mild vinter, så prøv nogle af de der gode forårspladser, som du normalt dyrker. Der er fisken også at finde nu.